Morten Hostrup Jensen, eftermiddagens udebanekamp her på Lyngby Stadion ender med 0-0. Hvad siger du til kampen og resultatet? Ja, men det bliver en kamp, hvor vi får forsvaret os godt, får rigtig skabt det store offensivt, så når det sådan udfaldet er, så må man sige, så skal det bare være tilfreds med det. Og I holder 0, det må også glæde dig som målmand. Ja, selvfølgelig, så det er dejligt. De har selvfølgelig tre store chancer, hvor de får spejlet ved siden af på nogle af dem. Jeg synes faktisk ikke, de har noget. Det er lige ved næsten hver gang, men jeg synes alligevel for bare godt op til sidst. Så den gameplan, I har lagt sammen inden kampen, den lykkes I godt med? Nej, fordi vi ville egentlig gerne have vundet. Vi kom over for at vinde, men det endte meget med, at vi blev en forsvarskamp, og det var egentlig fint. Og din egen præstation? Ja, det er en stille og rolig kamp. Jeg har ingen ordning i dag, tror jeg. Så det var fint.